Ja, jeg har en passion for musik, så det har jeg gjort, som sagt, siden jeg var helt lille, og har ikke lavet andet. Jeg har ikke fokuseret på andet end det, så det vil jeg sige, det er stort set min passion for livet. Når jeg vasker op, så hører musik. Når jeg går i kiosken, hører musik. Når jeg tager arbejde, hører musik. Nu har jeg været musik i et stykke tid nu. Det har gjort det svært ved, at ja, når man har, som jeg har den her passion for musik, at du sætter mange ting til side. Man er nødt til ligesom at være lidt ligeglad med andres meninger og sådan ting der, og ligesom fokusere på, hvad du synes der er nice, og hvad du gerne vil, og dine visioner og dine ambitioner og sådan der. Altså, det, og man er nødt til at have nogle nosser, altså, og ligesom prøve nogle ting af, fordi det mest grænseoverskridende, det er kraften at udgive musikken. Jeg skaber noget musik sammen med Mikkel og sammen med andre mennesker. Det er noget af det bedste, når du har fundet ud, når du laver en sang, eller du laver et eller andet for på track, eller du laver et eller andet. Det er nok en af de bedste moments også, når det er færdigt, og du er tilfreds med det.